stang, der gik i stykker. De er så syge. Jeg flyver på sin høje søndag. Det var fordi, jeg står lige ude i Bellacenter. De er hurtige. De er laver du en video? Ja. Vi skal se den derhjemme til Malle. 64 og vinderne. Pioneer. Det er supergodt, det er godt der. Ja, Det ikke? kan også være rigtig spændende at se det dernede. Der er så ikke... Der kan vi også godt give gas. Nej, der er så ikke nappe i den, men der har jeg jo min iPad. Så er der blevet kørt 4 omgange, og alle sammen er på omgangshøjde. Det er en klasse, vi har spidst 5 omgange. Vi er på Voldmand 5 omgange. Arne 10. Og 10 5 Ja, omgange. det kan jeg. Top shot. Ja, det kan du godt. Jeg har snakket med Michael om før. Vi er 13 5 omgange. Der er nogen gange, Hold 5 omgange. Vi er 15 Kan du hjælpe med at sætte sådan noget i? 30 5 omgange. Og vi skal som sagt køre i 7 eller nej, også Nej, det var jo hjælpe. 20 omgange. Jeg begyndte at bruge alt for mange penge på det. Og det første, der er rundt i 20 omgange, har vundet. der kom lige Det er nummer 32 og nummer 40. Det gør vi. Der er lige der kæmper. nej. Den første plads. Den der var ved at gå i stykker. Filmer du mig? De er sindssyge. Der er altid en, der går i stykker, dem der skal filmes igen. Wow. Og vi giver den gas. Yes. De er sindssyge. Der børn måtte prøve det der. Ej, så kører han på græsset, ham der. Der er hele tiden ham der går i stykker. Ja. Og den hvide. Han Han er lidt for vild. Ja, han kører hele tiden galt. Wow. Så er der blevet kørt 12 omgang, og det er Dennis og Jesper Folland, der fører. Det er 12 omgang. Det er den der blå næb. Det er den med blå næb. Nu er det den grønne. Den med grøn tag. Nu er det den med det grønne tag. De er søde. De er den syge. Ja. Det er 41 til at give plads lige om 2 sekunder. Ja, Jesper. Ja. Det gjorde han så. Knap det, hvor jeg er. Den der kugle er fedt. Mange omgange skal vi køre. Men jeg ved det ikke. Den der kugle er fedt. Den der kugle er fedt. Ja, den er. Der var en, der kørte. Se lige. Ja, der er hele tiden en, der kører sådan. Så er der blevet kørt 18 omgange. Og det er Felix Hassing, Felix Hassing, det er 19 omgang nu. Jesper Folland, 19 omgang. Michael Krasner, 18 omgang. Tom Sørensen, 18 omgang. Lars 10, 17. Og det er ikke bare 17. Det bliver Bison 17. Og Michael Nielsen 17. Og Felix er færdig. Og Jesper Folland er færdig. Felix Krasner er færdig. Tom Sørensen. Og det bliver alle færdig. Lad os give en stor hånd, og lad os se, hvem der vandt. Det er på en hånd hver. I kunne følge ud på publikum. Ej, der er en, der Det er kører. Stok, Patrick Danielsen, Martin Nava,